nok. 9,3. I punkt 4, der dividerer man potenserne med samme eksponent ved at dividere rødderne og beholde eksponenten. Så her har vi to formler, og vi skal så her bevise, at de begge to kan bruges. Bare lige hurtigt her. Det vil sige, altså den på venstre side er den samme som på højre side. Yes, som der også står her. Så har vi lavet for at bevise, at metoderne er brugbare, så har vi sat tal ind på, altså på bogstavernes plads, og så får vi det samme, resultat. Og det gør vi også nede i punkt 5, hvor vi har gjort det samme med formlerne, hvor vi så har sat bogstaver eller tal ind på bogstavernes plads, hvor vi også får det præcis samme. Og så kan vi simpelthen konkludere, at begge metoder er brugbare.